De åbne kanaler. Hvad sker der på jorden? Hvad gør vi hernede? Hvad er det, vi bruger den til? Vi suger af saften, vi tærer på kraften. Men hvor vil det føre os hen? I der har åbnet de gode kanaler. Brug dem virkelig og godt. Brug jeres sigte, men uanede kræfter. Brug dem i stort og småt. Hvad sker der i sindet? Hvad gør vi med livet? Hvor fører meningen hen? Der åbnes nye kanaler i sindet. Men hvad kan de bruges til? I der har åbnet de gode kanaler. Brug dem virkelig og godt. Brug jeres sigte, men uanede kræfter. Brug dem i stort og småt. Se jer omkring, find mening med livet. Se hvad I kan bruges til. Udnyt den chance, der ligger i sindet, inden den svinder ind. Ja, udnyt den gave, der bor i livet og sindet.